Alle, ja, oben der Käse ist. Nein! Den gør det. Nej, der var en rød. GG, skrald. Ej, der var en kniv! Der var en kniv. Så I det ikke? Der var en kniv! Der var en kniv, ja, 100. Fucking stop! Endelig! Jeg fucking gjorde det! Var så tæt på at være solo, men nu fucking gjorde vi det, var det fucking vildt! Fuck, var det vildt! Hold da fucking kæft! Ej, jeg kan ikke fatte, vi lige gjorde det der! Det er meget skævt H! Og jeg residerer T! Fuck, jeg tager ikke engang. Fuck, hvor tænker jeg på Fortnite? Men vi går ikke efter, altså jeg vil gerne have den der fuck det YOLO, og jeg gjorde det. $60, farvel $60. Vi kan risikere at få en nej, det går jo helt galt igen med alting, vi smider ved nede. Nej, det havde jeg ikke regnet med. Ej, effekt var niv. Det er fucking så rigtigt og rigtigt. Så åbne cases. Det bliver nice. Fordi, så kommer jeg bare til at trykke. Giv mig en fucking kniv, rød eller pink. Yes! Hvad stand? Den er så god ud. Field tested. Okay, det var nice. Shadow daggers, giv mig shadow daggers. Hvis det bare var lige så nemt som når solen åbner. Og så får jeg en rød lige efter, hvad fuck sker der? To cases, en drøm. Wow. Okay, min tur. Yep. Jeg skulle lige til at sige noget helt andet der, men det gider vi ikke snakke om. Nej! Nej, vi åbner kniv. Nej. Okay, det er lige meget. Og vi skal se deres reaktion. Fuck. Skal du? Vi har åbnet en kniv. Du er så dårlig til at gemme dine ting. Prøv at høre, den perfekte mulighed. Jeg har en virkelig god mavefornemmelse. Det har jeg ikke. Har du ikke det? Vi har 30% chance. Ja, jeg har en skidt fornemmelse. Nu var de her 5-7, det var billigt. Okay, er du klar, skat? Så er det nu. Hvad er det med egen skyld? Okay. Ja, hvad sagde jeg? God mavefornemmelse. 160 fucking dollar. Lige ned i skuffen. Fuck, jeg troede ikke, jeg havde fundet. Hvis jeg så helt ærlig gør, så det bliver altså shit, det bliver så fucking nervøs. Okay, det virker åbenbart at lige lave en lille simulator-ting, hvor det går lort.